Det offentlige bliver i fortsat stigende grad ledet og organiseret som det private. Der er blandt andet tale om, at det offentlige skal have klare strategier og klare mål og levere nogle målbare resultater. Spørgsmålet er, om det overhovedet kan lade sig gøre. Vi har inviteret lektor Jesper Rosenberg Hansen fra Institut for Økonomi og Institut for Statskundskab med os i studiet i dag til en snak om det. Og Jesper, hvordan adskiller offentlige organisationer sig fra de private, når vi skal tale om strategi? Der er jo helt klart en række forskelle. Altså de her forskelle afhænger selvfølgelig også meget af, hvad for en type af offentlig organisation vi er. Men der er grundlæggende nogle klare forskelle. Altså hvor det mest litteratur om strategi, det handler egentlig om private organisationer. Og det handler om det her med at få den her vedvarende konkurrencemæssige fordel. Hvordan får virksomheden en vedvarende konkurrencemæssig fordel, hvor den ligesom kan klare sine konkurrenter med? Så det handler rigtig meget om den vedvarende konkurrencemæssige fordel. Så handler det om konkurrence, og det handler om at skabe profit for den enkelte virksomhed. Og det er jo egentlig grundlæggende nogle ord, som er meget fjerne for det offentlige. Ja, fordi hvad gør sig gældende i det offentlige modsat profit, kan man sige, det private? Ja, altså hvor man kan sige, værdi i det private, det handler om at skabe værdi for aktionærerne, og skabe profit for dem, og skabe noget værdi for kunderne. Så handler det i offentlig om, at vi skal leve op til et politisk system, og i høj grad også borgerne og brugerne i samfundet, hvad deres nummer, og der er rigtig mange flere interessenter, man skal tage hensyn til der. Så der er nogle særlige karakteristika. Når der er så mange interessenter, giver det så overhovedet mening at tale om, hvad kan man sige, strategi i det offentlige som en samlet ting, eller bliver man nødt til at dele det op? Det er helt klart vigtigt at være meget opmærksom på både, hvad er det for nogle typer af offentlige organisationer, vi snakker om, og hvad er det for nogle typer af strategiværktøjer, vi har med at gøre. Fordi hvis vi først og fremmest ser på det her med, hvad hedder det, typer af offentlige organisationer, så er der jo sket nogle kolossale ændringer i den offentlige sektor igennem de sidste 20-30 år. Der er hele den her strømning, som du selv nævner med New Public Management, den er jo kommet ind over, hvor der er sket det her med, at der er et stort, stort pres for en effektivisering af den offentlige sektor, og der er et stort pres for, at den skal ligne den private sektor i højere grad. Men sker det alligevel? Kan du komme med et eksempel? Det er i hvert fald helt klart begyndt at ske. Altså, jeg vil nærmere sige, at der er nogle typer af offentlige organisationer, hvor det lige pludselig begynder at give mening. Det er typer af offentlige organisationer, hvor man, hvis man har en høj grad af administrativ autonomi, hvis man har en høj grad af performancebaserede budgetter, hvis man har en høj grad af konkurrencelignende vilkår, så giver det i høj grad mening at begynde at bruge sådan noget strategisk positionering og prøve at placere sig. Fordi, at, hvad hedder det, så er det jo, har man en situation, der i høj grad ligner den private sektor. Men der kan også stadigvæk være nogle ulemper ved det. Fordi det her med, at hvis hver virksomhed begynder at fokusere meget på deres egne mål, og deres egne mål for de her offentlige organisationer, og hvad hver organisation de kæmper mod hinanden, så kan det her samarbejde på tværs af den offentlige sektor, som er en meget vigtig karakteristika, det kan begynde at blive mistet. Ja, i forhold til det med, at det private virksomheders formål meget er at skabe den her profit også til aktionærerne. Hvad kan man så tale om, at der er formålet i det offentlige? Der er der en meget, meget kendt amerikansk professor, der hedder Mark Moore, der har det her begreb om public value. Det handler om at skabe offentlig værdi. Oversættelsen kan man altid diskutere, men det handler om det her public value-begreb. Og der siger han, det handler egentlig grundlæggende om, at hvis vi skal arbejde med strategi i det offentlige, så skal vi tænke i, at vi skal både, hvad er vores grundlæggende værdiskabelse? Hvad er det, vi egentlig skaber værdi i den her offentlige organisation? Det skal lederen meget overveje. Hvad er det for noget? Og det næste, det er, hvad er det egentlig? Hvem er det, der vil støtte det her? Hvem er det, der vil fonde det her? Og hvorfor er det, de vil det? Hvordan får vi den her støtte? Og det sidste, det er, hvordan får vi det organiseret og eksekveret ind i organisationen? Så lederen skal have fokus på, et, den her værdi, to, det her med, hvad hedder det, hvem der kan sikre den her støtte, og tre, hvordan får vi det gennemført inden for organisationen? Det er det helt grundlæggende handler om i strategi ifølge ham. Og det er jo egentlig altså, en god måde at tænke på. Den er måske ikke sådan helt vildt praktikorienteret, men det er en god måde at reflektere over, hvad er det egentlig offentlige organisationer, der skal gøre i forhold til at arbejde med værdi eller og strategi i det offentlige. Ja, er der andre ting, der skal være til stede for, at man kan arbejde med strategi i det offentlige? Ja, det vil jeg mene. Altså, jeg arbejder med et koncept, hvor der har tre dimensioner. Altså på det ene, det handler om, offentlige organisationer har de administrativ autonomi. Kan lederne beslutte de ting, de vil? Har de, hvad hedder, et råderum? Fordi hvis de har et råderum, øger det sandsynligheden for, at man kan bruge sådan en privat strategi, da det er meget baseret på, at man ligesom har autonomien til at træffe nogle beslutninger. Det er den ene kriterie. Det næste, det er det her med, er der performancebaserede budgetter? Afhænger det af, hvad for en aktivitet vi har? Altså, hvor store budgetterne vi har? Fordi hvis budgetterne de er afhængige af det, det vil også øge incitamentet og grunden til at begynde at bruge de her privatbaserede strategier. Og for det tredje og sidste, så handler det om det her med de her
markedslignende vilkår. Hvis man er under de her markedslignende vilkår, det øger altså sandsynligheden for, at man, det giver mening at bruge de her private strategier. Fordi hvis man er i konkurrence med andre offentlige organisationer, eller med private, eller med non-profit organisationer, så bliver det lige pludselig mere meningsfuldt at begynde at bruge de her teorier, der er baseret på at opnå en vedvarende konkurrencemæssig fordel, og hvad hedder det, at opnå profit. Altså ikke fordi, der er jo ikke noget profitbegreb i det offentlige. Men hvis man ligesom har konkurrencebegrebet inde, og man ligesom har det at sigte mod, så kan de i højere grad anvendes. Ja. Kan du komme med et eksempel på en offentlig organisation, der har begyndt at arbejde med strategi? Kan man jeg sige, ved ikke, om måde. Jeg kan komme med et eksempel på, men jeg kan sige, for eksempel gymnasier. De har traditionelt set ikke haft ret meget brug af sådan noget privat lignende strategi. Men i og med, at der er sket nogle store reformer inde på det område, så er de jo lige pludselig blevet, selvejende. Lige pludselig, det vil sige, at de har øget deres autonomi. De er begyndt at få taxameterfinansierede budgetter, det vil sige, at de har begyndt at få performance-lignende budgetter. For det tredje, så er de begyndt at være i en større grad af konkurrencemæssig situation, fordi før i tiden var det helt klart baseret på fordelingen af dem, men nu er det i højere grad blevet en konkurrence mellem skolerne. Det bliver det i hvert fald på længere sigt, er der en formodning om. Men det lyder jo alt sammen meget positivt. Er der ikke nogle negative konsekvenser ved at, kan man sige, bringe den private måde at lave strategi på ind i offentlige organisationer? Jo, det er da helt klart. Altså, der er i hvert fald nogle ting, man skal være meget opmærksom på. For det første, så er det her med konkurrence. Det gør jo i høj grad, at hver organisation kigger på deres egne interesser. Men en vigtig ting i den offentlige sektor, det er jo det her med, hvordan sikrer vi et samspil? Hvordan sikrer vi et samspil mellem de forskellige offentlige organisationer? Og det kan helt klart være en risiko for, hvis man bruger nogle teorier, der ikke har fokus på det, og sikrer det, at hvis de her de kun fokuserer på de mål, altså organisationen gør jo tit, de lever op til de mål, de nu bliver målt på. Det er der en stor risiko for i hvert fald. Så det her med at fokusere det på konkurrence og sådan noget, det kan også helt klart, det kan have nogle positive effekter på, man bliver måske mere effektiv. Problemet er, hvis det giver nogle konsekvenser i, at man ikke er så god til at samarbejde og koordinere. Og hvilket er nogle af de faktorer, som lederne selv i den offentlige sektor siger, noget af det allerstørste problem i den offentlige sektor, sikrer den her koordinering på tværs. Super. Jesper, tak fordi du vil komme i dag, og held og lykke med din fremtidige forskning. Selv tak, det var så lidt.